velkommen til den her video. Jeg skal i stallen nu her. Jeg har taget ridetøjet på. Og så skal vi egentlig bare afsted. Hvad skete der der? Jeg sidder altså i min bil nu og skal til at køre. Super dejligt, det var et hår. Nå, men lad os komme afsted i stallen, så jeg ikke bare sidder her og fabler en hel dag. Jeg glemmer måske lige at sige, at klokken den er 11:41. Jeg har en aftale med min veninde Helene om, at hun kommer og giver hestene beamer. I hvert fald til Kira, fordi hun jo faldt i ridhallen i går. Så for at hun ikke går og har ondt, og så fordi at det er pisse lort at være udenfor, at det blæser, at det regner og alt muligt andet, jamen så tænkte jeg, at det skulle være sådan en hyggedag for hestene. Så kom jeg i stallen, og jeg vil starte med at move Shakiras boks. I får æren af at se en lille timelapse fra da jeg mover hendes boks. Efter jeg har modet hendes boks, lægger jeg hø ind. Derefter hænger jeg hestenes morgen- og natposer på plads. Her er jeg på vej ud for at hente Shakira fra fold. Derefter skulle Twisters box moves. Det fik jeg desværre ikke lavet en timelapse af, men jeg har en før- og en eftervideo. Og så blev det Twisters tur til at komme ind. Se, hvem der gemmer sig her. Twister! Hej, Twist! Her vejer jeg 3 kilo hø af til Twister, og jeg retter 56,5 kilo til 59,5 kilo. Man er ikke helt tilfreds med, at det var det, der blev serveret åbenbart, selvom det er det, han plejer at få. Jeg gør Shakira klar til, at Helene kommer med sin beamer. Shakira får sit 100 grams dækken af, og et flis til begå. Ja, du er så god, dame. Du er blevet så god til det. For at hjælpe Shakira bedst muligt, har vi lagt gemasserne på hendes overlinje. Det, du skal se lige om lidt, er en hest, der er meget tilfreds med at få beamerbehandling.
Mens Shakira gaber en hel masse, kan jeg jo lige fortælle lidt om, hvad beamerbehandling gør. Beamerterapi forebygger skader, har en afslappende effekt og fremmer restitution. Derudover har beamer vist gode resultater ved heste, der har smerter i muskler og led. Det vil altså sige, at du kan bruge beamer til hvad som helst. Jeg tror, du tjekker lidt. Yes! Men du ved godt, du må smile i stedet for. Lige for at hjælpe Shakira endnu bedre på vej, får hun også lige sit Katago 4-tæk-tæppe på. Shakira, hun har fået Katago 4-tæk på. Man kan faktisk se på hendes lægning, at hun faldt i går. Så hun får back on track på alle fire. Ja. Så det ligner det reneste kaos hernede. Der er i hvert fald 25 kilo foder her, som vinden lige har taget med storm. Haha. Så det skal jeg lige have ordnet. Jeg fik ordnet hørummet her og sat bøtterne på plads igen. Jeg er på vej hjem igen. Igen, og klokken den er 4:15. Jeg er kommet i stallen igen, og jeg starter lige med at fodre begge heste. Derefter henter jeg Twisters transe. Og så begynder jeg at gøre Twister klar til, at vi skal over i ridehallen og skridte. Bare at skridte her i hallen. Der er egentlig ikke så meget at filme andet, end at Twister og jeg lige om knap 15 sekunder har skridtet i ridehallen i 10 minutter. Så kom der vind i håret. Ja. Så du behøver altså ikke gå hernede. Det er altså ikke mig, der har sagt, du skal det. Nej, det er selvfølgelig bare hårdslaget. Ja. Eftersom at hesten har stået inden, så roder det rigtig meget i deres bokse. Derfor starter jeg med at mugge Twisters boks. Ja, altså jeg er med at mugge Shakiras boks. Jeg ved ikke helt, hvad hun har lavet, men hold fast med hø, har hun i hvert fald. Jeg nåede desværre ikke at filme mere. Vejret tog til, og det var på tide, at jeg skulle hjem. I kan se vejen her. Derfor er der ikke andet tilbage at sige end tusind tak, fordi du så med.